Mit navn er Mikkel Hoffmann, og jeg vil gerne fortælle om nogle ting, jeg erfaringsmæssigt ved virker, hvis man gør det en gang om året, for eksempel i forbindelse med nytåret. I dag er det den 31. december, og de sidste mange år har jeg gjort de samme ting hvert eneste år på årets sidste dag og årets første dag. I år er jeg single, så derfor er det lidt anderledes, end når jeg har en partner, en kæreste, en kvinde i mit liv. Lige nu sidder jeg i et sommerhus, ret isoleret, og her er jeg nogle dage, hvor jeg sådan reflekterer over det, der sker i mit liv. Og det jeg gør, er at jeg laver et, det man kalder vision board, hvor jeg har spekuleret over nogle ting, jeg gerne vil opnå i det år, der kommer. Og jeg er så inde på nettet, googlet nogle billeder, printet dem ud i lækker kvalitet, og har klippet dem ud. Og det jeg så gør, er, at jeg med en limstift sætter dem fast på et stykke karton af en passende størrelse. Og de billeder repræsenterer det, jeg gerne vil i det kommende år. Ligesom sidste år, der lavede jeg også på samme måde en planche over det, jeg gerne ville. Og jeg havde det, her har jeg haft hængende i mit soveværelse over mine ting. Jeg har kigget på det hver dag. Og af alle de ting, jeg ønskede mig for et år siden, der er det hele lykkedes for mig, bortset fra to ting, jeg ikke har nået. Men det synes jeg er en ret flot score. Og jeg sætter det op på den her måde her, inde i midten her. Det jeg allerhelst vil have, et parforhold her. Og så har jeg sat det op, så der er sådan en smilende mund og smilende øjne her. Lækkert sat op på en farve, jeg kan lide. Og billederne kan lappe ind over hinanden, som jeg har gjort nogle år. Andre år, så er de spredt ud, som det er på den her måde. Det jeg også gør, er, at jeg har lavet en liste i dag over året, der er gået med de forskellige måneder. Og de forskellige områder og mennesker og personer, hvor jeg sådan tænker over, hvad er der egentlig sket i det år, der er gået. Og i morgen, så vil jeg arbejde videre på den 1. januar. Der vil jeg arbejde videre på den liste over, der kommer med de forskellige måneder, hvad jeg vil i løbet af månederne, og de forskellige områder i mit liv og mennesker, jeg er sammen med. Her i dag, der har jeg også lavet en liste over det, jeg gerne vil opnå i året, der kommer her, hvor jeg skriver simpelthen op, punkt for punkt, hvad jeg gerne vil opnå, og jeg laver en liste over det, jeg gerne vil op med at være, gøre eller have i løbet af det næste år, hvor jeg skriver nogle ting på, hovmod, overlegenhed, nogle ting, som jeg gerne vil være foruden. Listen med det, jeg gerne vil opnå, det, jeg gerne vil have, alt inden for helbred, parforhold, min måde at være på, ting og sager, noget jeg gerne vil gøre, være eller have, det folder jeg sammen. Og så her i aften, så klistrer jeg det fast på den her raket her. Og så sender jeg den til vejrs, hvor jeg sådan forestiller mig, at det bliver spredt ud i universet. Listen med det, jeg gerne vil holde op med, der vil jeg senere i aften sætte ild til det, og så brænde det op. Sådan helt rituelt. De ting her gør jeg også, når jeg lever i parforhold. Jeg laver et vision board for mig selv, og vi laver et vision board sammen. Vi snakker om året, der gik. Vi snakker om det, vi gerne vil opnå sammen. Vi laver hver især en liste over det, vi gerne vil have, og klistrer alle listerne omkring den samme raket, som vi fyrer af. Og hver især laver vi lister, vi gerne med egenskaber, vi gerne vil have med, og dem brænder vi af. Hvad jeg også laver, når jeg er sammen med en partner, er forventningsafstemning, og det gør vi hvert eneste år. Først laver vi en liste hver, hvor jeg skriver, hvilke forventninger jeg har. Og det kan være forventninger inden for bolig, det kan være forventninger inden for den måde, vi er sammen på. Det kan være, vil jeg have flere børn, eller vil jeg ikke have flere børn. Det kan være den måde, vi forvalter vores økonomi på. Skal vi bruge pengene nu på fest og farver, eller skal vi hellere lave noget opsparing og pensionsordning? Hvor kunne jeg tænke mig at komme ind på ferie? Og det gør min kone også. Laver sin egen liste.
Det næste, vi gør, er, at vi sammenligner listerne. Altså, vi lader os inspirere af hinanden. Og så vil det være, at min kone siger, jeg godt tænke mig at tage på skiferie. Skiferie. Det havde jeg glemt. Den sætter lige på her. Når vi har lavet os inspirere af hinanden, så værdisætter jeg det. Så sætter jeg på, hvad er vigtigst for mig på en skala fra 1 til 5 for eksempel. Jamen, den her ting her, at komme på skiferie, den er meget vigtig, den får det et tal. Og det her med, om vi skal have en større bolig, det betyder ikke så meget, at det får et femtal. Det næste, der sker, det er, at vi så sætter de to lister her sammen. Vi snakker om, hvad har du på en etter for dig? Jamen, der har jeg skiferie. Okay, det er jeg også, eller den kun en treer for mig måske. Så forhandler vi om, hvor skal den stå på vores fælles liste. Så de ting, vi er enige om, de er super vigtige, de kommer øverst. De ting, vi er enige om, de er ikke så vigtige, de kommer længere nede. Og de ting, vi er vildt uenige om, de kommer slet ikke på listen. Denne her fælles liste, den klistrer vi op på indersiden af skabslågen i soveværelset, for den kommer ikke andre ved. Og det er vores værdisæt. Det er vores værdiafklaring, vores forventningsafstemning, som er over alt andet i livet. Over følelser, over problemer, over udfordringer. Det er det, der skal trække os hen imod et godt parforhold. Og når vi bliver vrede på en anden gang, for det kan ikke undgås, så har vi stadigvæk vores værdisæt. Det her, det er det, der betyder noget. Vi har vores vision board. Det her, det er det, vi vil. Det er det, vi vil frem mod. Og min erfaring er, når man gør det her, når man forbereder sig på den måde her, det kan være i forbindelse med en bryllupsdag, det kan være i forbindelse med midsommer, eller nytåret, 31. december, 1. januar. Hvis man afsætter de to dage udelukkende til at lave de ting her, for det tager tid, lave den her for eksempel, og hvis man skal lave flere af slagsen, hvad det eneste familiemedlem skal lave en, når børnene er store nok, og man laver en i fællesskab osv., det tager timer. Også det her med at spekulere over, hvad er det egentlig, man gerne vil, og hvad man kan af med, det tager rigtig lang tid. Men jeg synes, jeg har erfaring for, at det er en rigtig god investering, lige at falde ned i din nyårsdag der, og finde ud af, hvad er det, vi vil. Så sandsynligheden for, at man får det, man gerne vil have, er meget større. Så herfra vil vi ønske godt nytår, og få et godt nyt år.